I denne video vil jeg vise, hvordan man kan importere et datasæt fra Excel til TI Inspire, når man sidder ved en Mac. Jeg har her nogle tal i Excel, nogle datasæt, to kolonner. Og når jeg kigger på nogle af tallene, kan jeg se, at der er komma i. Det vil sige, at Excel bruger decimal komma, men TI Inspire bruger decimal punktum. Så det er en del af opgaven at få udskiftet de her kommaer med punktummer. Allerførst så skal jeg lige markere alle tallene. Der kan jo godt være mange tal her. Det kunne jo i princippet være flere hundrede. Så den nemmeste måde at markere, det er sådan set bare at markere heroppe i hele søjlen. Så hvis jeg har klikket i den første, og så holder jeg Shift-tasten ned og klikker i den anden, så er de begge to markeret. Første øvelse er at få formateret de her data som tal. Så op i Formater, celler, tal. Sådan. Hvis man glemmer det her skridt, så vil man opleve, at nogle af tallene kan blive ændret og simpelthen få en anden værdi, når vi lige om lidt skifter kommaet ud med punktum. Så det er altså et vigtigt skridt. Nu har jeg jo så alle tallene stadigvæk markeret, så nu skal jeg bare kopiere dem over i Word. Så Command C, eller man kunne også højreklikke og vælge kopiere. Og så skal jeg over i Word, et nyt dokument, og så kopierer jeg tallene ind ved at sige Command V. Så er de kommet ind her, og nu er jeg klar til at erstatte alle kommaerne med punktummer. Så jeg kan lige markere alle tallene igen. Sådan der. Og så går jeg ind i Rediger og søg erstat. Så skal jeg lige skrive, hvad skal jeg søge efter? Jeg skal søge efter komma, og de skal alle sammen erstattes af punktum. Erstat alle. Sådan. Ja, så kan vi se, at alle tallene er blevet til, har fået decimal punktum i stedet for decimal komma. Ja, så er de klar til at blive sat ind i TI Inspire, så jeg markerer lige igen. Sådan der. Command C. Og så ind i Inspire. Så skal jeg lige have åbnet et liste- og regneark-applikation. Og så skal jeg sætte den ind her. Der er lige en lille finte, når man skal sætte ind. Så skal man passe på, at man ikke trykker hårdt i cellen, hvor man vil have den første. De første tal til at stå. Se, nu kommer jeg ligesom ind og kan redigere i cellen. Det duer ikke. Det, cellen skal bare være blå her. Og så kan jeg bare skrive, eller jeg kan bare taste Command V for at sætte ind. Og så kommer det ind. Og det ser jo alt sammen meget fint ud, bortset fra, at der bliver indsat en masse tomme rækker. Og det er vi jo sådan set ikke interesseret i. Så jeg vil lige fjerne de her tomme rækker. Det kan også godt være, at når du gør det, at du ikke får de her tomme rækker. Jeg har lagt mærke til, at det kommer måske an på, hvad for et operativsystem man bruger, hvad for en version operativsystem på Mac'en. Så, men hvis du oplever, at der kommer tomme rækker, så kan vi godt få dem væk. Jeg skal lige sørge for at markere begge søjlerne her. De skal begge to markeres. Det vil sige, og det gjorde jeg på den måde, at jeg klikker ind her oven på bogstavet A, og så holder jeg musetasten inde og kører hen over B og slipper. Så er søjlen her, eller så er begge kolonnerne markeret. Og så går jeg ind i værktøjskassen her og ind under handlinger, sorterer efter, og så sorterer jeg faktisk. Det er sådan, jeg kommer af med de blanke eller med de tomme rækker. Jeg sorterer simpelthen dataene, sådan at alle de tomme rækker i princippet bare kommer nederst. Så det man kan gøre, det er, at man kan sortere efter årstallet for eksempel. Det går sikkert helt fint. Og så sørger vi nemlig for, at de årstal, altså det tal og årstal her, der hører sammen, de bliver ved med at høre sammen. Ok. Sådan. Se, så blev det hele rykket sammen, og de tomme rækker forsvandt. Og så er vi færdige.